Amnesty International, de har jo jobbet med en rapport om 7. oktober, helt siden 7. oktober, men de vil ikke publisere den, fordi de er redde for hva det kan gjøre for narrativet i forhold til Israel, at det kan gagne Israels narrativ på dette her. Det er noget af det mest uhæderlige, jeg nogensinde har set fra en human rights organisation, en menneskerettighedsorganisation, at man vælger hvad kan man sige, man vælger ikke at publicere en rapport om en organisation som Hamas af politiske årsager. Den grunden til, at man ikke gør det, var, fordi man ikke vil fjerne fokus fra Israel. Man vil ikke fjerne fokus fra de lande, som var i gang med at anerkende Palæstina som stat. Med andre ord, man undertrykker indholdet af en rapport om en terrorgruppe, som har begået massakre, som du ikke kan sammenligne med, hvad der er foregået inde i Gaza på noget tidspunkt. Det, der foregik den 7. oktober, det, der er foregået inde i Gaza, det er to fuldstændig forskellige ligaer, to forskellige niveauer, når det kommer til barbarisme og ondskab. Og det, at Amnesty vælger at undertrykke den og ikke udgive den, det er fuldstændig vanvittigt.